Jeg står her med Politikens klassiske Turen går til. I år er det til Danmark, og det er Sydkyst Danmark, der er på forsiden med Skovtårnet. Tillykke. Det er ikke tilfældigt. Det går nemlig rigtig godt for hele vores destination. Og trods af coronakrise, så meldes der om rekordbesøg stort set over hele destinationen. Det er der en rigtig god grund til. Vi er nemlig meget attraktive i forhold til det, danskerne de efterspørger. Vi har det, de gerne vil have. Og det bliver vi ved med at have. Nu er industriferien slut. Skoleeleverne er tilbage på skolebænken. Men det betyder ikke, at sæsonen er slut. Tværtimod, august bliver nok den mest travle turistmåned, vi har haft nogensinde. Og vi kigger ind i et september og oktober, som skal blive rigtig godt. En sensommer, der ligesom vores sommer, skal blive uforglemmelig. Men det betyder også, at vi skal forholde os til corona, ligesom vi gjorde før sommer og under sommer. For den er her stadigvæk. Der er ikke opfundet en vaccine. Og vi skal stadigvæk tage hensyn, holde afstand og hvad man ellers ved er vigtigt at gøre i denne her situation. Vi har udviklet to vigtige værktøjskasser. Den ene handler om den almindelige hygiejne på vores steder, overnatningssteder, attraktioner osv. Og den anden handler om at undgå den såkaldte shitstorm. Den første, der udviklede sammen med eksperterne fra Telling og Nessager, den tager udgangspunkt i alle de forskellige retningslinjer osv., som eksisterer i dag, og giver jer gode råd på, hvordan I undgår at få smitte på jeres sted, men også hvordan I imødekommer jeres gæsters behov om, at der bliver taget hånd om dem, og at coronasituationen bliver taget alvorligt. Den kan I finde i vores nyhedsbrev special. Den anden værktøjskasse, den handler om, hvad man kan gøre for at undgå negativ omtale. For hvis uheldet er ude, og I har en gæst, som efterfølgende finder ud af, at man er coronasmittet, kontakter jer osv., hvad gør man så? Vi har fået en af landets førende eksperter ud i kommunikation og shitstorm til at lave en shitstormens ABC til jer. Den kan I også finde i vores nyhedsbrev. Og både Telling og Nessager og vores shitstorm-doktor står også klar med deres hotline, hvis I har brug for nu og her svar. Dem håber vi, vil bruge. Det her, det ligner en speedmarker. Det er det ikke. Det er det sidste nye inden for afspritning. Den er smart, og den virker, og den er genopfyldelig. Jeg hedder Martin Bender, og sammen med resten af teamet i Destination Sydkyst Danmark, så ønsker jeg en rigtig god sensommer.